Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en video om mit gamersæt. Ja, og vi starter allerede lidt ud her. For det første har vi min skolecomputer. Den spiller jeg bare lidt på. Og så har jeg mit tastatur. I kan lige få mærket ud der. Så kan I se det. Så har jeg min controller, hvis nu jeg skal game noget Fortnite. Og så har jeg mit headset og min skærm. Den er lige her, som I kan se. Og så har jeg min PlayStation. Og så har jeg min stol. Og ja, hvis nu man lige skulle tænke på, at hvis jeg gamer om aftenen, så har min stol LED i, som I kan se lige der, det er det hvide. Det er LED. Og selvfølgelig, når man har en LED-stol, så skal man også have LED på selve. Jeg kan vise jer det i 2 sekunder. Se. Så er LED lige her. Og ikke for at blære mig, hvis nu der er nogen, der synes, det er et godt setup. Ikke for at blære mig, men ja, jeg vil gerne bare lige vise jer det. Men det var alt for den her video. Vi ses, og husk at like og subscribe. Og ja, vi ses.